Hej venner. Det er jo stadigvæk vinter, og ikke så meget sol og sommer over det endnu. Men nu skal jeg heldigvis ind og snakke med en sangerinde, som har lavet en sang, der godt kan hjælpe vejret lidt på vej. Og den tager vi selvfølgelig lige igen. Det er stadigvæk så... Jeg har ikke fået nogen sommerdrinks endnu. Vi skal ind til Hanne Boskov, og hun bor lige herinde. Hanne, nu sidder vi her med sommerdrinks på bordet. Ja. Og det er jo fordi, du har indspillet en sang, der hedder En herlig sommerdag. Det er fuldstændig rigtigt. Efter at have sunget kopimusik i over 20 år, og nu kommer du så med en helt original ørehænger. Ja. Jamen, det er en tilfældighed. Jeg modtog en mail en dag, jeg sad ved min computer, og fik en forespørgsel på, om jeg ville synge en god sang. Og så lyttede jeg den og tænkte, det er da lige det, jeg har ventet på. Jeg synes, det var en rigtig god sang, den gør mig glad, og så sagde jeg tak. Så kommer der måske mere fra den kant? Det gør der. Det er kun et spørgsmål om tid. Det kan jeg godt garantere dig for, at det gør. Jamen, så synes jeg, at vi skulle synge den måske, og så hjælpe sommeren lidt på vej på den måde. Jamen, det er da herligt. Det er da det, vi skal. Fantastisk. Når det er sommer på landet og sommer i byen, så har jeg det bedst. Livet bobler som en fest. Det er skønt at være mig. Jeg sætter blomster i mit hår og solskin i mit blik. Mit hjerte, det slår dobbelt slag. Jamen, skål og god sommer. Tak, og i lige måde, mand. Ej, det er så sjovt, du sætter blomster i håret. Det lader jeg være med.